Det er lykken af egen båd, når man er lystfisker. Fra en lille jolle kan man opleve fint fiskeri i fjorde eller nær kysten. Og har man bare en lidt større småbåd, så er mulighederne endnu flere og fiskeoplevelserne endnu større. Det er en ganske almindelig tirsdag sidst i august måned, og vi skal på en tur efter fladfisk i Store Bælt. Men samtidig tager vi dig med på en række fantastiske fisketure fra småbåd, efter både små og store fisk. Fladfiskeforfang fås i mange variationer. Blandt andet med spinderblade monteret foran krogen. De avancerede forfang er gode, når man fisker fladfisk på drivende båd, men her ligger vi for anker. Jeg har lagt ankeret på 9 meter vand. Vi ligger på kanten ud til en dyb sejlrende. Og lige i det her område plejer der faktisk at være et udmærket fiskeri efter fladfisk her i sensommeren. Her er både isinger, skrubber og rødspætter. Men lige nu er chancen normalt bedst efter skrubber. På begge stænger har jeg monteret et meget simpelt kanalostertakkel. Et hjemmelavet takkel, to kroge på hver sin taps og et par perler lige oven for krogen, som er med til at lokke fladfiskene. I stedet for blyllere benytter jeg en pirk for enden af forfanget. Pirken lokker fladfiskene, når jeg trækker forfanget hen over bunden. Pirken vejer omkring 40 gram, og det er nødvendigt med en så forholdsvis tung pirk, når det som i dag både blæser kraftigt og der også er en ret kraftig strøm. Under mere rolige vind- og strømforhold kan man bruge et lod på 15-20 gram. Jeg rækker to stænger op, og vi skal fiske med lidt forskellige arv. Vi skal fiske med rejer, store skalrejer, sandorm og med børstorm. På den her lidt lettere stang har jeg monteret forfang med lidt mindre kroge, og der skal vi fiske med sandorm, eller man kan også bruge børstorm. På den her stang vil jeg fiske med rejer, og der er monteret et forfang med store kroge. Det er en 6-0 krog, og det er en forholdsvis stor krog, må man sige, til fladfisk. Men jeg skal også bruge de her store skalrejer, og det er stor avn, men det er også store skrubber, som er her i området. I hvert fald skrubber op til kiloet og også derovre. Rejen skal ikke pilles. Fidusen er at fiske med en hel reje. Den monteres på den her store enkelkrog. Blot ved at rejen trækkes igennem på langs. Taklet kastes 20-25 meter ud, og man lader det synke til bunden. Stængerne kan sættes i stangholdere, men man skal hele tiden holde øje med stængerne og jævnligt flytte taklet. Efter ganske kort ventetid er der hug. Ja, der er der en fladfisk på. Det er vist også en ganske pæn. Og det store fladfisk, de kæmper faktisk ret godt. En fin skrubbe. Er ikke kæmpestor. En fin skrubbe på 600-700 gram. Den hugger på regn. Vi skal på Øresund og fiske sild fra småbåde. Det er sjovt fiskeri, og det er også et nemt fiskeri. Det kræver bare et almindeligt havsæt, monteret med et sildeforfang med 4-5 kroge, og en pirk for enden af linjen. Øresund er et smalt strømfyldt farvand med en stor fiskerigdom, og er blandt andet kendt for sit fine sildefiskeri.
Fiskeriet er bedst fra september til januar. Her er vi på sundet en flot sensommerdag, hvor vi ligger i koraldybet nordøst for Ven. Her er der altid mange både, som fisker efter torsk, makrel og sild. Det er et område med dybder ned til omkring 40 meter, og der kan stå mægtige stimer af sild i hele vandsøjlen. Ekkolod er en stor hjælp, når stimerne skal findes. Sildene kan stå i alle dybder, og Orla fisker sildeforfange ned igennem vandsøjlen ved at fire forfange ned en meter af gangen, stoppe og så nykke med stangen. Det får sildekroner til at hoppe lokkende i vandet. De efterligner de smådyr, som sildene lever af. Ved at fiske forfange hele vejen ned gennem vandsøjlen, finder man ofte sildestimen. På ekkoloddet kan vi også se, hvor i vandsøjlen sildene er mest koncentreret. Vi ser, at der står særligt mange sild mellem 14 og 18 meters dybde. Orla fisker med et hjul med tæller, som angiver linelængden i fod. Og med hurtig hovedregning er det let at finde den rigtige fiskedybde. Når den første sild sidder der, har man fundet stimen. Vent et øjeblik med at trække op. Hold stram linje ned til forfanget. Nu er der en god chance for, at flere sild bider på krogene. Sildene rulles ind i et roligt tempo. Spinder man for hurtigt ind, er der stor risiko for, at de ryger krogene. Oppe i overfladen løftes sildene ind i en rolig, ubrudt bevægelse. Sildeforfanget sendes straks ned i samme fiskedybde igen, og der går der heller ikke lang tid, før der igen er sild på. Sildene opbevares bedst i en stor termokasse med nogle køleelementer, så kan de sagtens holde sig friske en lang, varm dag på havet. Nogle af de sild, man har fanget, kan bruges til fiskeri efter makrel. Det tunge havsæt skal udskiftes med et let spindesæt, og som takkel benyttes et tandemtakkel med to enkeltkroge, hvorpå der monteres en sildestrimmel. Cirka en halv meter oven for takklet sidder der en bybelastning. Flybelastningen skal afpasses, så kun toppen af fløjet stikker op. Fløjet her glider på hovedlinjen, og det er stopknuden, som bestemmer fiskedybden. Vi er tilbage på Øresund, hvor Orla nu har lagt ankeret ud, så der er omkring 20 meter vand under kølen. Nogle af de sild, vi tidligere fangede, skal benyttes til at lokke makrallerne ind til båden. Vi skal lave en såkaldt robbidobbiblanding. Sildene skæres ud i små bidder, så de er nemmere at mase. Man skal bruge 1-2 kg sild til en lokkepose, og man skal regne med, at der skal laves en ny blanding cirka for hver time. Sildestumperne skal mases, til de har en grødagtig substans. I stedet for at bruge en hammer i en spand, kan man også sende sildene igennem en gammel kødkværn. Dobbiblandingen hældes i en kartoffelpose, men inden da lægger vi et blylod i posen. Vi vil nemlig godt have, at posen bliver tynget lidt ned i vandet. Nu skal posen blot sænkes ned langs bådsiden. Vi sænker den ned i 3-4 meters dybde. Posen rystes, og en sky af lækre dufte spredes med strømmen. Det er vigtigt, at man for hver 10-15 minutter ryster posen, og der jævnligt efterfyldes med frisk robbidobbi, så duftsporet holdes nogenlunde konstant. Som agn til vores kroge tager vi en af de sild, vi tidligere fangede.
fileten deles på langs, så man får to lange strimler ud af fileten. Som avn kan man også benytte tobis. Den monteres på krogsættet på samme måde som sildestrimlen. Om man bruger sild eller tobis som avn, gør ikke den helt store forskel. Det er vigtigt, at man lægger for anker, når man benytter robbedobbe. Det er også vigtigt, at der ikke er for kraftig vind, og strømmen skal helst være lige tilpas, så den fører duftene fra lokkeposen ud over et stort område. Flåderne med sildestrimler kastes 10-20 meter ud, og fiskedybden er sat til 6 og 10 meter. Orla sætter også en stang ud helt uden flåd. Bare en sildestrimmel og en ganske let blybelastning på omkring 5 gram. Når grejet er sat, kan man slappe af og nyde denne dejlige dag på vandet. Man sidder og holder øje med stængerne. Ofte hugger makrallen så hårdt og hurtigt, at man ikke når at reagere og give tilslag. Og det er heller ikke nødvendigt. Fisken kroger sig selv. Det er en flot makrel, som vejer lidt over et kilo. Duftsporet virker. Der er nu kommet flere mindre stimer af store makreller til området. I båden ved siden af fanger de også makreller. Ja, den er flot. Ah, den svømmer. Den er stærk, ikke? Jeg tror den nej. Ah, den var flot. Vi skal ikke vente længe, før der igen er makrel på en af stængerne. Den slap, men der er ikke lang tid til den næste. Thank you.
Eftermiddagen giver en flot stribe makraller, og dagen er ikke slut endnu. Er det vildt? Herude i Storebælt er der fint torskefiskeri. Det oplevede vi i begyndelsen af august måned. Om sommeren samlede store torsk i ganske små stimer, såkaldte buler, på kanterne af dybe sejlrender. Vind og strøm må ikke være for kraftig, og vi har perfekte forhold denne smukke sommermorgen. Det gælder først og fremmest om at finde de ganske små buler af torsk og lægge båden helt præcist over stimen. Ekkolot er en uvurderlig hjælp i søgningen af torskebuler. De første mange træk om morgenen giver blot nogle mindre torsk. Først da vi kommer lidt op ad formiddagen, har de større torsk fundet sammen i buler. Ui, ui, ui. Om sommeren hugger de fleste torsk på pirken, men denne torsk på 6-7 kilo er altså fejlkroget. Krogen sidder i rygfinden. Det er en dejlig doven sommerdag, og der er endelig kommet gang i festerne i dybet. Over TV her.
Der er måler. Det er en flot, stærk sommertorsk på lige knap 12 kilo. Man kan også tage til udlandet for at opleve det helt store fiskeeventyr. Vi har fået nogle optagelser af Jan Svendstrup, som sammen med sine fiskevenner har været ved Røst, en lille ø syd for Lofoten. Her har de oplevet et helt fantastisk sejt fiskeri. De brugte blandt andet disse store jigs i deres fiskeri efter stor sejl. Røst er en lille øgruppe syd for Lofoten. Et godt stykke ude i det nordlige Atlanterhav. Det er et smukt og barsk sted. Herude blæser det ofte, og som småbådsfisker må man indstille sig på, at her er det vejret, som bestemmer. Om sommeren er her midnatssol. Vi er nu på vej ud, midt om natten. Efter flere dage har vinden endelig lagt sig, og nu gælder det om at slå til. Fiskepladserne ligger ikke langt fra land, men dog helt ude i ubeskyttet farvand. Der er stadig en del gammel sø fra de foregående dages blæsevejr, men fisk er her også. På den første plads fanger Jan en flot sej på omkring 10 kilo. De store sej jager i stimer, og de står ofte omkring toppe, der rager op fra det dybe vand. Vi ser tydeligt fiskene på ekkoloddet. Selv helt store sej jager ofte ganske nær overfladen, og når først fiskene er fundet, så er det et helt utroligt fiskeeventyr. Sejen er en fantastisk fisk at fange, fordi den er så stærk. De store jigs er effektive til dette fiskeri. Jiggen kastes ud, og man lader den synke til den ønskede fiskedybde, 10, 15, 20 eller 25 meter. Herefter spændes den ind i et varieret tempo. Der kom en til det. Elve et halvt kilo vejede denne sej. Ja, ja. Nu hold, hold på den. Fiskeriet fortsætter og bliver bare bedre og bedre. Denne sej vejer næsten 15 kilo. Langt de fleste af fiskene sættes ud igen, men nogle af storsejerne tages med i havn.
Nu skal vi altså se nogle klip med nogle endnu større fladfisk. Vi skal til Saltstraumen i Norge. Det er egentlig ikke så langt fra Røst, men det ligger inde i en fjord under vindbeskyttede forhold. Saltstraumen er kendt for sin meget kraftige tidevandsstrøm og for sin store fiskebestand. Der fiskes både fra land og fra småbåde. Mange lystfiskere besøger Saltstraumen hvert år, og der er ofte mange både, som ligger og fisker i samme lille område. Vi ser en masse små sejl, der plasker, når de jager siløgen i overfladen. Målet for en fisketur her i Saltstraumen er store sejl, havkat, stortorsk og måske, hvis man er meget heldig, en helleflynge. Her er en fin havkat fanget på bundmede. Der fanges jævnligt havkatte over 10 kilo her i Saltstraumen. Dybt nede står stortorsken, og det er ikke ualmindeligt at fange torsk over 10 kilo. Her landes en fisk på 16,5 kilo. Sejen er den mest almindelige fisk her i strømmen. Småsejen går øverst, og lidt længere nede de større sej på 4-6 kilo. Ved at fiske med helt sild eller en lille sej som avn, er der chance for at fange stortorsk, havkat eller helleflynder. Helleflynderen er enhver havfiskers drømmefisk. Det gælder om at holde båden i strømmen. Og der skal styres, og der skal reguleres på gasgeargrebet hele tiden. Da der endelig hugger en stor fisk, så håber man selvfølgelig, at der er tale om en helleflynder. Denne fisk tyder på det. Den står tungt ved bunden og flytter sig i korte, bølgende ryg. Fra 80 meters dybde kommer den nu langsomt med opad. Er den flytter? Den er flytter? Ja. Jeg tror ikke, den blæser ned igen. Opvend. Yes! Rolig, Niels, skal de... Godt. 28. Ej, armene her, mand. Skål. Tak, vi ser.
Der er en utrolig glæde og lettelse, når fisken ligger sikkert ombord. Der ryster mig ikke bagefter. Der er man ikke færdig med det. Skal jeg snakke og snakke? Sådan ser ægte fiskeglæde ud, når man lige har fanget sin drømmefisk. Få timer forinden lå Mikkel inde på fjorden og fiskede med agn på bare 25 meter vand, da dette skete. Vi stopper her. Peter! Hvad er det for noget, det der? Har den bare taget udløb af helvede til? Altså venner, nu er der altså fisk. Den er lige taget udløb på omkring 100 meter eller sådan noget. Vi har ikke set den nu, vi ved ikke, hvad der er. Det er helt vildt, det her. Kan I høre det? Vi kører udløb igen. Det er for vildt, det her! Woohoo! Vi følger den med båden. Vi simpelthen starter motoren for at følge efter fisken. Hvad? Ja. Nej, er du sindssyg, mand. Jo, den er sgu, den er lige ude. Vildt det her. Mikkels ben, de ryster. Der er virkelig stor fisk her. Virkelig god fisk. Det er hvad kækker sig. Hvor min fucking mulighed, altså. Der står lige ringe fuldt op nu. Ja. Fuck, den er stor, mand! Fuck, den er stor! Ej, jeg tror ikke endnu. De filmer en selv derovre fra. Ej, den er ved at være der. Jeg kan se hans tarm. Der kommer den. Svinet kommer. Den er ved at være der. Jeg kan se hans tarm. Ja. Det lykkedes altså trods alt at få den indenbords. Også denne helleflynder vejede 28 kilo. Det er en forholdsvis sjælden fangst at fange en helleflynder, og vi skal bare forstå, at vi er her på et helt specielt godt tidspunkt. Jakob har fisket her i flere år, og hans største ønske har altid været at fange en helleflynder. Pludselig, en af disse dage, står han med en kæmpe fisk for enden af linjen. Efter mere end en halv times hård fight, kommer fisken endelig til overfladen, og James er klar med gaffen. Det er flytter, kom så! Jeps, den er inden for os, ja! James sidder på den! Jakobs helleflynder vejer 42,5 kilo og er blandt de fem største, som nogensinde er fanget af lystfisker i Saltstrømmen. Men nu skal vi følge en af de mest hektiske fiskesituationer, man som småbrugsfisker kan komme ud for. Biver har stor fisk på, og da der nu er gået over et kvarter, uden at den har rykket sig fra bunden, begynder alle at tro, at der må være tale om en stor helleflynder. Kør den igen! Ja, det er en af de rigtige, du. Hvor godt du fik helt drømme. Det følgende er klippet sammen af fire forskellige videokameraer, som fulgte den dramatiske fight på tætteste hold. Fisken huggede efter et strømskifte. Det er
og strømmen tager nu kraftigt til. Båden skal hele tiden holdes præcis over fisken. Det er fisken, der bestemmer. Fisken følger nu roligt med op mod overfladen. Spændingen stiger ombord, og man vil nu sende James fra den anden båd over for at gaffe storfisken. Vi kommer over med en mast. Vi har en mand over. Få en mand. Det er ud igennem hullet nu. Ja, det er ikke nok godt. Den er roligt. Netop som situationen er under kontrol, tager fisken et langt udløb ned mod bunden og med strømmen. Båden må bare følge med ud gennem det smalle, strømfyldte farvand under broen. Fisken bliver ved med at tage udløb. James med gaffen kommer over. Nu glider småbåd og storfisk med strømmen. Og imod strømmen, bort imod strømmen hele tiden! Du skal ikke være bange, tag det roligt! Strømmen, den hjælper dig måske hen, så den kommer op. Lad os lave vand herude. Båden glider roligt gennem strømvirvlerne og er så uden for broen. Fisken er stadig på. Biver pumper langsomt fisken op. Der er nu gået næsten 45 minutter fra den huggede. Vi er glæde med strømmen en halv sømil væk fra broen, og fisken er ved at være oppe i overfladen. Omkring, ja, i hvert fald 40 kilo. Jeg ligger med en hel pilot på fjorden, Torben. Den er absolut stor. Vi måtte ud igennem broen for at få den op, mand. Det er lykken at være sammen med en masse gode fiskevenner, når man får sin drømmefangst. En helleflynder på 45 kilo. Mange øl! Mange fisk. Thank you.